Når jeg går rundt på gaden, så har jeg en øh, leg, og den går ud på, at øh, jeg går rundt og gætter prisen på forskellige ting. Derfor der vil jeg lige se, om jeg ikke kan finde nogle øh, tilfældige personer, som måske kunne være med til at gætte, hvad den her skurvogn her, den egentlig koster. Kunne du være interesseret i at lege en lille leg med mig? Eller tak. <laughs> hvad tror I, den der skurvogn der koster, hvis I skulle give et bud? Det ved jeg ikke, 20.000? 15.000? 5 600000 måske, jeg ved det ikke. 600000 Okay, jeg tror, men det er fordi, jeg tænker, at det her det er jo en kombination af en campingvogn og en trailer. Så jeg tror måske nærmere sagt 50 eller 80.000. Hvad tror du, den der skurvogn koster? Jeg det ikke. Hvis du skulle give et skud fra hoften, og vi også lige skal passe på vinen. 40.000. 40.000? Jeg tror, du vinder. Fedt, god dag. I lige måde, tak. Den mand, jeg tror jeg, i hvert fald selvom jeg måske ikke finder flere folk på den gade her, så øh, stopper min prissætning altså ikke. Fordi den her bil her, 100.000 ny pris, nu vil jeg sige måske 30-40, så øh, er der en potteplante herhenne. Det kan sgu kun være en 500-bob.